Vi bærer med træk. Kom så snart. Og det lugter over 3 point allerede, det her. Noget Mads. Ejl Mads. Monster kill. Så for sent. Det er godt spillet. Godt taget. Godt Adam. Burs netshorts. Jamen, det er det. Ja, rigtigt, Philip! Kom igen! Ja, hvor det godt! Nej! Pikken! Helt otänkbart, för nu är Joe Hart ute! Och det blir mål! Det blir mål! Det är det värsta jag har sett! Hvad er det helst? Hvor skal vi fik? Trylle! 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 Sådan der. Du har Lukas med! Jeg håber, vi fik målet med. Kom nu, bliv ved, bliv ved, bliv ved, bliv ved! Og med godt kæmpet, Simon! Han er ret god. Rigtig, Lukas. Stærkt, det er afsted! Afsted! I 4 mod 1! I 4 mod 1! Spiller du den balle? Spiller du? Ja! Vi fik ikke målet, vi fik ikke målet. 4 mod 1. Og så tager vi den til. Lad os tage. Hvad er det for en bakke, vi har i kamera her? Ja! Hold kæft, det er totalt kollaps nu. Hallo! Det var det! Hey! Hey! Hey!